Hej alle sammen på YouTube. Jeg vil bare gerne prøve at filme en vlog og se hvad jeg laver i løbet af en hel dag. Spise noget havregrød med sukker og så en kreatindrik. Jeg vender tilbage når jeg skal lave et eller andet. Jeg kom lige i tanke om jeg har lige en hold op den der lige går forbi hvis jeg lige. Min kat Minnie Mouse. Minnie. Ej, jeg tror ikke de den rigtig gider. Min TikTok kanal her det. Og jeg lægger næsten video op hver dag. Hvis I har lyst til at følge, så bare følg mig. I skal ikke, det er kun hvis I har lyst. Og jeg er stadig i gang med at spise. Vi ses efter jeg har spist. Hej igen, nu har jeg fået spist min mormad. Og i dag skal jeg faktisk ned i Føtex for at købe 2 fødselsdagsgaver. Dem kommer jeg ikke lige til at vise på vloggen. Eller hvordan man lige siger hvor det rundt. For jeg tror måske de sagt kan finde på at se videoen. Så det kommer jeg ikke til at vise jer. Jeg tror jeg tager afsted snart. Så jeg skal lige se hvornår bussen kører. Og så tager jeg afsted. Jeg har selvfølgelig ikke nogen bil. Men jeg er snart færdig med mit kørekort til bil. Jeg mangler bare køreprøven. Og jeg har ikke fået videt for noget fra min kørelærer, hvornår jeg også skal op til køreprøve. Så jeg håber det er snart. Det kan slutningen af september. Så jeg vender tilbage, når jeg kommer hjem fra Føtex. Se her nu film. Se her. Mini. Den er virkelig sød. Jeg fik dog noget af på at købe noget andet det her, og det var så ikke fortælle hvad det er. Hej, jeg kom lige i tanke om noget. Jeg kom bare vise jer dem tegninger, jeg synes der efter flotte frem til jer. Så jeg vender lige tilbage til jeg har fundet de tegninger, jeg lige synes, jeg skal vise frem. Se her, når Minnie Mouse tror, det må være på bordet, så går den bare. Se. Minnie, hvor må du være henne? Minnie? Jeg fik fundet nogle tegninger. Det der, det er Spider-Man. Jeg synes virkelig, det kom godt med det, hvad jeg har løst. Jeg synes, det er 100% perfekt, men jeg synes lige, at den er blevet okay. Og så har jeg en idé på det. Sådan. Jeg har haft en del af den, der bare vil tegne masser af uger. Jeg synes virkelig, det blev flot. Minnie! Ej, det er Minnie. Det er på grund af Minnie. Jeg kan bare ikke lige huske, hvornår det her tegn, men den er virkelig flot. Jeg vil ikke have til zoom over igen. Men I kan også se derovre, den der. Jeg har nogle tegn, jeg hænger rundt omkring. Ej, det er bare ikke alle de tegn, der er lige så perfekt. Og se selv. Jeg har lige der. Det var lige de tegn, jeg lige vil vise. Så vender jeg tilbage lige om lidt. Jeg kom faktisk i tanke om den her bog, der lå på papir, jeg ikke gider vise, hvilken tegn det er. Det skal jeg heller ikke have vide. I får lov lige til at se den her side. Det er en bog, som jeg skriver. Jeg ved ikke, om jeg fik skrive i går. Nej, jeg glemmer at skrive i går. Men en bog er nogen, der skriver hver dag. Og det er på spansk. For jeg elsker det spanske sprog. Hvis I gerne vil have en video, om jeg laver en video, om jeg siger nogle spanske ord eller små sætninger, så skal I bare skrive ned i kommentarer eller like videoen. Husk dog lige at subscribe. Så skal jeg nok lave videoen.
Men der er faktisk en sætning, jeg faktisk kan skrive på spansk. Og den sætning gider jeg ikke sige. En sætning, jeg kan skrive næsten ud af at kigge. Den sætning, jeg næsten skriver hver eneste dag. Ja. Ej, ikke og vi kan næsten hver dag. Og så mener jeg bare lige sidde, og så får jeg en kop te. Jeg kan også lide kaffe. Det var varmt en te. Jeg ved, hvor det ikke ellers hvad skal der. Fuck, man kan virkelig se mine øjne. Hvor jeg lagt med mit skab godt. Og jeg skal også i bad her senere her i dag. Klokken 3 skal jeg smutte i bad. Den her video blev filmet den 1. september, så jeg aner ikke lige præcis, hvornår jeg lægger den op. Måske omkring den 6. eller 7. september. Men jeg skal også bruge tid på lige at reagere. Jeg vil bare sige, jeg er ny på... Jeg slår selvfølgelig TikTok. Men at reagere i en YouTube-video har jeg aldrig gjort. Men jeg ved godt, hvor nogle mennesker gør. Nogle hvilken program jeg skal bruge. For det program har jeg installeret på min tablet. Jeg har ikke nogen computer. Så jeg bruger min tablet. Og jeg filmer fra min telefon. Det er det eneste, jeg lige kan. Så jeg vender tilbage, når der sker et eller andet. Eller når jeg lige skal i hvad. Eller efter jeg lige har været i bed. Og jeg tror bare, at jeg vender tilbage, når der sker et eller andet. Hej. Du er tilbage. Jeg har fået drikket min te. Og jeg ser TikTok. Jeg viser lige, hvad mine lige gør min kat. Den ligger og leger med sig selv. Jeg viser lige. Den er lige her. Hvad, Mini? Det er bare en kamera, Mini. Jeg ved faktisk ikke, hvad ellers jeg skal lave her i dag. Jeg tror bare, jeg skal bruge dagen på at slappe af, som jeg nogen plejer, når jeg ikke aner, hvad jeg skal lave. Hvad det se her? Mini! Gider du ikke give mig en kys? Nå. Nogle gange er jeg heldig at få en kys af det, men den gider bare ikke lige nu. Men jeg kan også nogle gange bare holde det som en baby. Jeg prøver lige vent. Undskyld, mine hænder lige kom foran kameraet. Jeg kan ikke få lov til at holde det som en baby. Det vil hellere bide i mig. Så jeg aner faktisk. Jeg tror faktisk, jeg skal sidde ved min tablet. Se, det er Messi. Jeg tror, der sidder i min tablet nu. Og så kan min telefon lige være til opladning. Og så vender jeg tilbage på et eller andet tidspunkt, når jeg synes, der sker noget. Hej. Jeg sætter bare til at se TikTok på min tablet, og så har jeg stadig te, for det er brandvarmt. Og så se, hvor mange forblødende jeg har. Ej, det er synd. Ja. Og så den er op. Den er ikke helt prøvfyldt op, men der er forblødende og blyanter. Forblødende, fordi jeg er gammel at tegne tegning. I får ikke lov til at se, hvad selvfølgelig genialt, I kommer helt ikke lov til at se. Der har jeg tusser. En Albert Dyrlund bog, jeg ikke kan så langt i. Men måske på en tidspunkt læser jeg videre på det, men nu skal jeg gerne med. Så vender jeg tilbage på et eller andet tidspunkt. Men se lige Mini! Den elsker slik her på bordet, og så elsker den, når jeg bare ærer den. Det elsker den. Jeg ved bare ikke lige hvorfor, men den elsker det at gå lige hjem på TikTok. Jeg håber ikke, den er skruet fuldstændig op. Så jeg vendt tilbage, når jeg lige efter at drikke min te. Ja, men lige efter at drikke min te. Og jeg er tilbage.
Jeg tror bare, jeg smutter i bad, i stedet for bare at sidde og kede mig. For jeg sidder ikke og laver så meget på den, jeg har været Netflix, så jeg har set og så TikTok mest af tiden. Mini, du skal ikke blive min sok. Så jeg tager lige mit elastik af. Og en ur, den skal lige lægge til stedet, så kan Kærken lige finde på at tage den og lege med den. Så vi ses efter jeg har været i bad. Jeg lukker lige det her ind i puffen. Mini, virkelig. Sådan. Se hvor sød hun er. Mini, den bog skal der. Mini, jeg så godt din tunge. Den er så sød og kær. Skal vi kigge på kamera, Mini? God kat. God kat. Jeg vender tilbage lidt senere. Jeg tror, Mini bare brug for at have ære det. Jeg vender tilbage. Minimosen er hvert år et år. Den er hvert et år. Den bliver 2 år til april. Så bliver den 2 år. Og jeg er selvfølgelig 20. Og har jeg er 20 år nu. Og jeg har fødselsdag til februar. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal bruge resten af dagen på. Hvis jeg ikke derfor sagt, det er min tablet. Følg min kanal. Det der. Jeg skal nok skrive det nede i beskrivelsen, hvad det lige hedder inde på TikTok. I kan da følge mig på Insta, men det skriver jeg jo faktisk også nede i beskrivelsen, hvad det lige hedder på Insta. Jeg er nogen, der begynder at lægge nogle story på Insta, men det er ikke sådan hver dag, men nogen, der begynder at lægge story, når jeg er i fitnesscenter. Jeg træner i fitnesscenter, ikke som jo ikke er som en yngre fitnesscenter, på grund af den fitnesscenter, jeg først trænede i, den skulle lukkes ned, på grund af, der skulle åbne, der er en ny fitnesscenter op her til november. Så er en ny fitnesscenter op, og den nye fitnesscenter skal jeg begynde i. Jeg træner en anden sted. Jeg er stadig under Pugym Fitnesscenter. Den skulle pludselig lukke ned, og så var der så heldigvis 2 i den by, jeg lige bor. Heldigvis 2. Så må I selv gætte frem, hvor jeg bor henne i det her. Der er nogen fra, der ved, hvor jeg bor henne, min familie. De vil godt hvilken fitnesscenter træner i. Den fitnesscenter kommer til Fitness United. Hvis I ved, hvor det nye Fitness United Center åbner hen, så ved I muligvis, hvilken by jeg bor i. I må så også selv finde ud af det. Jeg filmer lige Mini igen. Hej, jeg er tilbage. Nu har jeg hvad jeg kan se mit hår våd. Og så skal jeg bare se tv. Og så spise noget. Jeg ved bare ikke rigtig, hvad jeg skal se. Men jeg finder helt sikkert et eller andet på YouTube. Jeg elsker at se YouTube. Samtidig jeg elsker at lave video. Jeg laver TikTok video hver dag, og det elsker jeg. Nu skal jeg. Jeg har ikke lavet en TikTok video her i dag, jeg er sikker på. Ellers så laver jeg næsten TikTok video hver eneste dag. Og vi ses lidt senere.
når der sker et eller andet. Eller hvis jeg bare lige får lyst til lige at tage kameraet frem og filme igen. Jeg kan ikke være skal love her. Jeg sidder stadigvæk med min tablet og stadig ser tv. Min tablet. Jeg ser tv, ser stadigvæk. Men jeg skal ikke. Hvad skal jeg lave? Hvornår der er bare han overslappet af. Hvis jeg tror, jeg ikke skal noget, så plejer jeg bare altid for mig til at sidde i min tablet. Altid, og så se tv. Og vi har stadig fået det efter, jeg var de været. Nej, det betyder ikke noget. Det skal nok tørres. Så er det ikke lige præcis, hvornår jeg lige vender tilbage, men jeg vender tilbage. Så snakker jeg lige synes, at jeg har brug for en opdatering. Bye bye. Bare vloggen, og jeg kommer ikke til at rigtig at ske noget udover, at jeg skal have noget at spise på en tidspunkt. Ellers kommer det ikke til at rigtig at ske noget. Jeg håber, jeg nyt at se med. Husk at like og subscribe. Og tro, hvis I vil have at lave en video, jeg kan lære jer nogle få spanske ord og sætninger. Hej hej.